Jeg hedder Sofie, jeg går på Hvide Skole, og jeg har lavet læremaske. Det er, når solen kommer her i foråret, at planterne vokser, og det vidste man også i bronzealderen, så derfor var solen det allervigtigste, og det var altså det, man tilbad. Ja, det må hun også gerne, ikke også? Oj, der var mamma. Hvad er det, vi skal tegne? Udsigten herudover, Victoria. Der hun fløj ud fra sit skjul, når den blev sulten. Menneskene var bange for uhyre, og de var glade for, at dragen lod menneskene være i fred.